Hvilke forandringer kommer det nye medieforlig til at betyde for radiolytterne og for branchen? Kulturministeren mødte radiocheferne i Teracoms debat om radiomediets fremtid under folkemødet. Jeg synes, det var en rigtig fin debat. Det er jo dygtige og kloge folk, og det er jo altid skønt at få lov til at tale om radio. Altså, for det første synes jeg, det er dejligt at stå omgivet af radiofolk, som elsker radio. Det gør jeg også. Vi har sådan i en årrække ligesom tænkt det der med radio, det var ligesom sådan noget sekund af noget. Radio er så utroligt populært. Der er en gennemsnitsdansker lytter hver dag 2 timer til radioen. Jeg ved godt, sådan løber vi jo ikke alle sammen rundt og opfører os, men der er utrolig mange danskere, som lytter rigtig meget til radio. Der skal være fortsat stor plads og opbakning til den meget, meget store interesse, danskerne har stadigvæk for god gammeldags linær flowradio. Radio er i en rivende udvikling i øjeblikket. Knopskyder i en digital retning. Podcast har vist helt nye muligheder for, hvordan man kan fortælle historier på radio. Man kan formidle på en anden måde via radioen, end man kan, når man bruger tv-mediet for eksempel. Det er vigtigt at få diskuteret radio, fordi radio betyder noget. Danskerne lytter til rigtig meget radio, og udbuddet er blevet mere og mere mangfoldigt, og der sker rigtig meget. Podcast kommer også til at betyde noget. Det er en udvikling af radiomediet, så vi behøver ikke bare lytte til et program hele tiden. Vi kan lytte til radio og lyde på mange måder. Så det er vigtigt, at vi bliver ved med at debattere radio. Det er vigtigt, at vi bliver ved med at tale om, hvordan radio kan udvikle sig. Og det er vigtigt, at vi bliver ved med at tale om, hvad det er for en rolle, som radio spiller for det danske samfund. Man skal huske på, at radio er et helt unikt system i den forstand, at det er nyheder med dansk afsæt, dansk kultur, dansk sprog, dansk musik. Det er et sted, hvor vi kan mødes omkring fælles danske værdier, og det synes jeg er enormt vigtigt at tage op, også her på Folkemødet. Det er en vigtig pointe, at vi skal sørge for et mangfoldigt radioudbud. Det er ikke nok, at vi har landsdækkende kanaler. Vi skal også have regionale og lokale kanaler. I dag tilgår man radio på mange forskellige måder. Man kan streame, man kan bruge internetradio, vi har DAB-radio, vi har FM-kanaler. Skal vi prøve at rydde lidt op i det kaos? Eller skal vi bare køre videre med alle de forskellige måder, man kan bruge det på?